Jeg er gået lidt amok. Jeg har været i gang med vanstyling. Vi har lavet 2 super fede vane, 2 turné, stoppet med stylingudstyr. Glæder jer til at se videoen. Jeg beklager, det er virkelig dårligt dansk sommervejr, men det passer rigtig godt til de her fede biler, fordi det får dem bare til at se lidt mere onde ud, så det kan jeg egentlig godt lide. Jeg har taget 2 vans med, en Cruise 6,4, altså en Toné, og så en Cruise 6,0, også i Toné. Den ene i Iron Grey, altså Iron Metal tror jeg de kalder den, sådan meget mørkegrå metal, og så i den her Black Edition over i Toné. Bare vent til at se det udstyr, vi har fået på dem, fordi jeg synes virkelig, de blev fede. Vi har monteret den her bullbar på den. Det var standard på Toné tidligere, og det kan altså komme på alle vans. Jeg synes, den her nye Toné-front, altså den ser rå ud i sig selv. Og putte en bullbar på den, det gør det ikke dårligere. Nu kommer den til at se endnu mere rå ud, men jeg synes faktisk ikke absolut, den behøver det. Men det, man får mulighed ved, at man får bullbaren på, og den er altså lovlig, det er ikke noget, der ikke er godkendt, det er godkendt til syn og det hele. Men det, man får mulighed for, det er, at man får mulighed for at få ekstra LED-lys. Det har vi ikke sat på den endnu, men prøv lige at se her. Der kan du få den her lysbjælke, der sidder op under. Det er den, jeg synes, der er den umiddelbart er den fedeste, fordi den er så dejligt diskret. Men hvis man gerne vil have noget, der er lidt mere voldsomt og får den til at se lidt mere rå ud, jamen så kan man jo tage sådan et par Osram, nogen her, der er meget voldsomme, og så sætte dem herop, og så have 2 til at sidde på den her måde. Men det er bare for at lige give jer mulighederne. Men bullbaren, den synes jeg er fed. Vi har givet den helt store LED-pakke her, altså hvor der er skiftet LED-lys hele vejen rundt. Ikke forlygterne, fordi det er standard fra Toné af, men her på sidespejlene, hen langs bilen og bagpå. Lad os starte heroppe ved spejlene. Som det er standard, når du får en Fiat Ducato, en Peugeot Boxer, en Citroën Jumper, det er, at den kommer med de her hvide glas. Jeg synes egentlig, det er meget pænt. Det er ikke sådan, jeg tænker, at det er noget af det, jeg synes, at det gør en stor forskel at få det sort på. Det er dog flottere, men det, der er rigtig fedt, det er, når man starter blinklyset, fordi det er virkelig fedt. Hvis man havde fået det standard, altså sådan som bilen kommer med, så kommer den med bare en simpel pære, som sidder inde i lampen og blinker, ligesom man normalvis kender det. Men jeg synes, det er lidt synd, fordi når man får de originale LED-lygter, I kan se her, så får man den her rigtig fede lille LED-strimmel, som ligger og blinker, og det kører fuldstændig på samme måde op i spejlet, og det ser da fedt ud. Og nu kan det godt være, at jeg bliver lidt barsk, fordi hvis der er noget, der irriterer mig på alle 6,4 vans, det er de her ufattelig grimme sidemarkeringslygter. Altså, det er virkelig, ja, jeg skal sige det meget udtrykt, det er meget hårdt, en øjenbæg. Altså, det er virkelig, virkelig grimt på dem. Og der kan man altså få de her sorte LED-lygter. Det har ikke tidligere været lovligt at skifte over til dem her. Man har set tyskerne komme op og køre med dem, men nu er det blevet lovligt. De er godkendt, og man kan køre til syn med dem. Man skal lige have et papir med første gang, man kører til syn, og så derefter, så kan man bare bruge det hele tiden. Men prøv lige at se, hvor en forskel fra den til den. Altså, det gør virkelig en forskel. Når man tænder dem, så skal de jo lyse orange eller gult. Og det er klart, så har vi stadigvæk de her striber henad. Jeg ville hellere have haft det uden, men nu når det skal være, så er den her LED-strimmel der, den er noget pænere, end når den her den lyser. Baglygterne på de her vans, Peugeot, Citroën og Fiat, de er ikke super fede. Altså de her standard nogen, de har været der alt den tid, jeg mere eller mindre kan huske. Og jeg kan ikke forstå, når man snakker nye biler i dag, de kommer jo mere eller mindre alle sammen med LED-baglygter. Og det her, det er virkelig noget af det, jeg synes, der gør en forskel. Prøv lige at se her. Altså når vi går over til det her, det er jo sådan, det burde være. Hvorfor gør de ikke det fra fabrikken af? Det gør i hvert fald for mit vedkommende en kæmpe forskel. Og med lys i, mega fede. Men selv bare når de står helt standard uden lys i, jamen der er de altså også en del flottere end de standard. Så hvis man gerne vil have den til at se fed ud, så er det i hvert fald en af de steder, hvor man kan gøre en kæmpe forskel ret hurtigt. En af de letteste måder, og måske også en af de allerdyreste måder at lave en fed styling på sin vane, det er at skifte dækkene rundt eller fældene rundt. De her Delta-fæld, som kommer i 18 tommer, de ser mega fede ud. Når jeg er i Düsseldorf til den store campermesse nede i Tyskland, jamen så det, jeg kan se alle producenterne, når de skal præsentere en ny vane, og nu skal de sige, det er det fedeste, så står de mere eller mindre altid med de her Delta-fæld. Og det er jo ikke uden grund, for jeg synes, de er så flotte til den. Den kører lige så godt. Der er nogen, der siger, at den kører bedre. Det synes jeg nu ikke. Det gør den store forskel, men de er mega fede.
En af de ting, jeg virkelig, skal man sige, er en lille smule træt af, det er jo alle de standardvans, der kommer hjem med standardfældene på, fordi de er så kedelige. Bare det, man kommer over og får nogle matte sort fæld, det gør en stor forskel. For mit vedkommende behøver de ikke at være så store, men fede, det er de. Jeg synes, de her Delta-fæld, de er rigtig fede, men de er også rigtig dyre. De koster næsten 4 gange så meget, hvis man fik nogle bare sorte alufælde i sig selv. Så jeg synes, det er en af de rigtig store krydser at sætte, men det gør jo altså også rigtig meget ved designet. I kan se her, på den her, der har vi lavet det, her hedder blackout, altså hvor at nitterne de bliver sorte, og hvor man vender dækket rundt, hvor man får det sorte ud af. Det kan virkelig noget på den sorte bil her. Jeg synes så dog, at når man går over på den grå, fordi jeg er ellers meget til at ikke at have det hvide skrift ud af, der synes jeg, at det ser rigtig fedt ud, når den står med de her hvide skrift ud af og med de sølvnitter. Det er ligesom det, gør bare, at bilen den kommer til at se rigtig fed ud. Hvis man sætter de her fæld og dæk på ens van, altså hvis du har en, der ligner den her en Fiat eller en Citroën, jamen så er de faktisk ikke lovlige. Når man sætter dem på, så stikker dækkene uden for selve karossen, og det er ikke lovligt. Så man skal simpelthen have skærmforøger på, for at det hele er lovligt. Og så kan man køre til syn uden problemer. Udfordringen, når man har købt de her super fede fæld, det er, når man kommer ud og kører, hvor det er mudret, jamen så kommer der skidt hele vejen op af bilen, fordi de er så brede. Så det kan godt være, at man skal lige overveje, når man er i gang, at man lige trykker på det ekstra kryds, og så får man de her inderskærme med de her stænklapper på. Fordi det gør jo både, at når man samler sten op, når man ligger og kører, at det ikke rammer op i metallet oppe under, fordi de får en inderskærmkasse i. Og oveni, så får du de her stænklapper, som samler det hele op. Så det vil jeg i hvert fald anbefale, hvis man har hoppet ud i de her fæld. Vejret, det er blevet en del bedre, og det ændrer faktisk også udtrykket på bilen. Jeg kan egentlig bedst lide det, når det er sådan helt overskyet, fordi så ser de altså bare lige noget federe ud. Men stadigvæk, de er rigtig flotte. En af udfordringerne ved at få de her Delta-fælde på, det er, at de er jo bredere end normalt og også større end normalt, og de har det her grove dække, som gør det, at de samler sten op, når man ligger og kører. Så det, der typisk sker, når man kører afsted, det er, at skidtet det kommer bare godt op ad siden. Det er ikke super fedt. Og oveni, når de samler sten op, så rammer de op i metalbunden heroppe. Selvom man har fået dinitrolbehandling, jamen så kan man høre, at den rammer metallet, når den samler en sten op. Det kan man faktisk gøre noget ved. Det kan godt være, at det ikke gør så meget rent stylingmæssigt, men lad os nu tage det med alligevel, fordi jeg synes, det hører sig til. Jamen prøv at se på den her. Der har vi sat inderskærm i, så der er plastinderskærm her, som der egentlig burde have været fra fabrikken af, synes jeg. Og så oveni i inderskærmen, der fortsætter de ned, hvor man så får stænklapper hernede, som samler stenen op, så man heller ikke smider sten bagud. Og man slipper for, at der kommer skidt op ad siden. Så det er en af de løsninger, jeg synes, man skal gøre, hvis man også køber dækkene. Her på den anden vane, der kan I se, der har vi monteret den her vindspoiler, og den synes jeg er rigtig fed. Og den sender jo vinden op over taglugen og mindre vindstøj på den her måde. Men jeg bliver nødt til at sige, at i en turné er der ikke ret meget vindstøj ved taglugen, så det er ikke noget, man absolut behøver. Det ser lidt federe ud, og det tager også en lille smule støj, men det kan godt være, at man skulle bruge pengene et andet sted. Når vi kigger på den her vane, så synes jeg, at den er utrolig smuk. Og nu har vi fået fjernet LED-lygterne, vi har fået de fede fælde på, og den er virkelig fed. Men der er en ting, der rigtig irriterer mig. Det er det her trin. Det synes jeg ikke er super skønt, og det er uanset hvilken vane man snakker om. Der er nogle af de vanes, vi sender ud, den sender vi ud uden trin, og det er jo ikke super praktisk. Og det der sker, når man skal åbne i sådan en vane her, jamen så åbner du op, og så skal man ind og lige have fundet her, og så skal man køre trinnet ud, og så kan jeg ellers komme ind. Det kan gøres meget smartere og meget federe. Det skal vi se over på den anden vane. Det trin, vi har monteret på den her vane, det kan man få på næsten alle vanes. Og det, der er fedt ved det, det er, at man ikke kan se det. Det ved jeg godt, det lyder mærkeligt, men jeg synes ikke, at der er nogen trin, der sidder hverken på autocamper eller vans, der er flotte. Den her, den sidder simpelthen monteret op under vanen. Og det, der er fedt, det er, når man åbner. Ikke et eller andet med, at man skal til at trykke på en knap og få det ud, fordi man ved jo godt, når man åbner døren, det er jo nok, fordi man gerne vil ind. Så hvorfor skal man have en knap? Man kan da lige så godt få det til at gøre det helt automatisk. Prøv lige at se, hvordan den kravler ud nedenunder vanen. Og det er et rigtig dejligt bredt trin. Så havde jeg lyst til at sidde, vi kunne næsten sidde 3 personer ved siden af hinanden, så kunne man sagtens gøre det. Og når man træder ud om aftenen, fordi det gør man jo, hvis man er sådan et sted som her, hvis det er om natten, jamen det skal man ikke være bange for, at man træder ud uden at kan se noget, fordi der er simpelthen indbygget LED-lys, der lyser ned på trinnen, sådan lidt VIP-agtigt. Altså det her, det er virkelig fedt. Og igen, når jeg lukker, prøv lige at lægge mærke til, hvor diskret det er. Nu kravler den bare helt op under igen. Det er sindssygt fedt.
Lige så I kan se det på afstand. Det er ikke svært at se, hvad man synes, der er pænest. Jeg kan i hvert fald meget tydeligt se forskel. Det her stealth-trin, som sidder oppe under, det er meget kønnere end Thule-trinen. Og det er jo ikke nok rent udseendsmæssigt. Det gør også en stor forskel, hvis man ligger og kører, for eksempel på en skovsti, og hvor man har brug for noget frihøjde. Der stikker det her Thule-trin altså bare noget længere ned, og det har vi oplevet flere gange, at folk de får kørt deres trin af. Det sker ikke på den anden, fordi den sidder helt oppe under. Nu synes jeg, at den her vane, den er ved at være helt perfekt. Der er nogle små detaljer, man godt kan lave endnu federe. Og en af de ting, der også irriterer mig en lille smule, i forhold til, at man kunne have gjort meget pænere, det er de her remigardiner eller plissé-gardiner, som sidder rundt i vansene. De her hvide rammer, det passer bare ikke rigtig godt til sådan en vane. Hvis det havde været en normal varebil, jamen så har man jo ikke en eller anden hvid ramme til at sidde. Så ser det ud ligesom den her, der har jeg lige pillet det af. Men det man kan gøre, og det har jeg prøvet at gøre på en bil, det er, at vi sortfolierer den her ramme, når den sidder der. Og så ligner det mere eller mindre sådan, som det er originalt. Der er en anden ting, som jeg synes, der kan gøre sådan en del pænere, og det er også bare med foliering. På den her turné, der har vi jo lavet den så Black Edition eller Stealth, som man mere eller mindre kan gøre. Og der irriterer det mig altså bare en lille smule, den her sølvskinne, der sidder her til skydedøren. Og den kan man altså foliere og få folieret i sort. Det man gør, det er, at man folierer den hele vejen rundt, men lader aluen blive herinde. Og på den måde, så holder den i mange år, og det gør bare udseendet meget, meget flottere. Jeg ved godt, at den her video, den er ikke for alle, og nogen tænker nok, han er lidt skør i hovedet, men det er bare min passion. Jeg synes, det er så fedt at lave sådan en stealth look på vans. Jeg synes, det er fedt at style vans. Jeg gør bare noget, jeg synes, der er rigtig fedt. Jeg håber også, I synes, det er fedt. Og hvis I synes, det er fedt, må I meget gerne give det et like. Og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart jeg lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.